Ja, jeg står her med Trine Østergaard, og I har lige tabt 21-23, men jeg synes, der er noget at tage med til kampen mod svenskerne. Ja, helt sikkert. Jeg synes, vi spiller en rigtig god anden halvleg, og vi gør det rigtig fint i det meste af kampen, så det kan vi helt sikkert tage med. I første halvleg, der går det lidt skævt fra start. Hvad er det, der går skævt? Jamen, vi vidste, at Montenegro de kom med en sindssyg fysik, men det er som om, at vi bliver lidt overrasket over det alligevel. Og så, ja, så overmander de os lidt på mand-mand-spillet, fordi de er så fysisk stærke. Og så scorer vi bare ikke nok på vores chancer i første halvleg. Var det, altså, fysikken var den primære årsag til, at I ikke kunne følge med dem i første halvleg? Ja, det vil jeg sige. Og så brænder vi bare for meget på deres målmand. Hvad får I at vide i pausen? For der sker jo et eller andet. Ja, men vi får bare egentlig at vide, at vi skal fortsætte og bare spille, tage det stille og roligt i angrebsspillet, og så kommer de gode chancer, og så skal vi bare sørge for at score. Og det gik jo også fint i anden halvleg. Nu får Danmark ikke et eneste straffekast, og de får 4. Hvordan kan det være? Ja, det ved jeg godt nok ikke. Det har jeg faktisk ikke lige tænkt over, men det er da også lidt specielt. Det er sjældent, man ser, at man ikke får et strafkast i en hel kamp, så det ved jeg ikke. Det er jo dommerne, der bestemmer det. Nu er det svenskerne. Hvordan har du det med at skulle møde svenskerne? Jeg synes, det er et rigtig stærkt hold, vi skal møde allerede nu i de her kampe, så det er meget spændt på. Vi ved, at det bliver en rigtig svær kamp. Godt, men i hvert fald held og lykke med kampen. Ja, tak skal du have. Ja, Anne Mette Pedersen, I har lige tabt 21-23, men har noget at tage med. Hvad synes du om kampen? Jamen, som du selv siger, så anden halvleg kan vi tage med videre. Første halvleg er ikke god for os, og det kommer vi til at bøde for resten af kampen. Så selvfølgelig skal vi tage noget af den aggressivitet og noget af det gode spil, vi havde i anden halvleg med videre. Så må jeg håbe, at vi kan bruge det videre i næste kamp. Ja, efter 3 dårlige halvleg, hvis man siger Ungarn-kampen og så første halvleg her, så viser I noget af det i den sidste, der skal til for at komme måske videre, altså komme langt i turneringen. Er det det, I tager med nu? Ja, jeg synes, at vi skal tage nogle af tingene videre. Nu skal vi lige have lukket den her kamp ned, og vi er jo ikke tilfredse med at have tabt, men det er lidt af den følelse, man står med efter den her kamp frem for Ungarn-kampen. Så vi skal se, hvad vi kan tage med videre, og så må vi Sverige en ny kamp, og der står 0-0 for det at starte med, så må vi håbe, at vi spiller bedre i den kamp. Hvordan har du det med det svenskerne, vi skal møde? Det er rigtig fint for mig. Om det var Sverige, Holland eller Polen, det er 2-3 vildt forskellige modstandere, men samtidig så Sverige er lidt mere europæisk og ligner lidt mere vores eget spil, så jeg håber på, at det passer rigtig godt til os, og så må vi se, hvad der sker. Godt, men i hvert fald held og lykke med kampen på søndag. Tak skal du have.